Jeg har her de tre bøger, jeg selv har tænkt mig at kaste mig over til sommer. Det er tre romaner, der lige er udkommet, og som alle tre har fået rigtig gode anmeldelser. Det er Malene Ravns Hvor lyset er. Det Malene er rigtig dygtig til, det er at skrive mennesker frem. Hun skriver meget kærlige og empatiske romaner, og så får man den nære, individuelle historie samtidig med, at man får den store Danmarks historie. Og så er vi jo rigtig mange, der godt kan lide fortællinger baseret på virkelige hændelser og historiske personer. Og det er en genre, som Malene Ravn virkelig mestrer. Så den anbefaler jeg. Så vil jeg anbefale Tour de Chambre af Tine Høgh og Meter i sekundet af Stine Pilgaard. De er begge unge og vilde og sjove. De er også meget forskellige som forfattere, men de skriver om det at være en ung kvinde i 30'erne. Og om det limboland, det faktisk er at befinde sig i 30'erne. Der skal tages nogle store beslutninger. Som for eksempel, er man sådan en, der skal have børn? Og hvem skal man have de her børn med? Så dem glæder jeg mig også rigtig meget til. For alt i alt, tre kloge og dygtige damer, som man kan tage i hånden og holde en skøn sommerferie med. God sommer!